Stjerneskud, den europæiske finale på TV3, blev præsenteret af Fona. Kevin Kline er en utro ægtemand, hvis hustru fatter mistanke og iværksætter en drabelig hævnplan. Om lidt i komedien, min kone forstår mig ikke. Ja, som I kan se, så er vi ved at gøre klar til de nye stjerneskudstudier. Vi lover jer, at vi skal nok blive færdige til tiden. Det vi har brug for, det er dig. Hvis du kan synge som en kendt sanger eller sangerinde, så send os et brev med et foto, lidt om dig selv, og vedlæg et kassettebånd, hvor du giver et bud på den sang, du godt kunne tænke dig at optræde med. Lydkvaliteten er ikke så væsentlig. Det er stemmeligheden, det handler om. Send brevet til MTV Produktion, Vermundsgade 40, 2100 København Ø, og mærk kuverten Stjerneskud. Faktisk ved jeg ikke rigtig, hvad vi brugte tiden til, før vi fik børn. Eller pengene for den sags skyld. Men da vi skiftede til Arbejdernes Landsbank, kom der lidt mere styr på det med økonomien. Og lidt bedre tid. Terminer og alle regningerne, det klarer banken jo. Og det årlige økonomieftersyn er med til at give os bedre råd og flere muligheder. Få et skub i den rigtige retning. Få et gratis økonomieftersyn i Arbejdernes Landsbank. Kevin Kline, Tracy Ullman, William Hurt og Keanu Reeves. Nu i en autentisk baseret historie. Min kone forstår mig ikke.